I 1903 rejste Knud Rasmussen op langs Grønlands vestkyst. Med hundeslæde kom han over Melvillebugten. Han slog sig ned blandt Thule-eskimoerne. I 100-året for Knud Rasmussens fødsel startede en mindeekspedition den anden vej over Melvillebugten, fra Thule til Kap Saturn. 2 unge danskere og en del udstyr skal bringes ned til en videnskabelig station. På denne årstid kan det kun lade sig gøre med hundeslæde over det tilfrosne hav. Det at pakke en slæde rigtigt er en kunst. Man må huske alt. Vægten skal fordeles rigtigt, og godset skal spændes godt fast. Det foregår på nøjagtig samme måde, som Knud Rasmussen gjorde det, når han skulle ud på de lange slæderejser. Det er længe siden, nogen har rejst så langt mod syd. Angutsluk synes, han er blevet for gammel til at tage med. Han kunne ellers nok have lyst. Han giver gode råd før afrejsen. Der smiler mod mine, de siger mig mere end mange. To brune øjne, der smiler mod mine, de siger mig alting, jeg elsker dig. To brune øjne, der smiler mod mine, Syv slæder, 14 mennesker, 107 hunde er på vej. Knud Rasmussen rejste ofte frem og tilbage over Melvillebugten. På en af sine rejser besøgte han Kap Saturn. Jørgen Melgaard fra Nationalmuseet har studeret hans rejser og været med til at tilrettelægge mindeekspeditionen. I foråret 1916 er Knud Rasmussen på vej nordover langs Grønlands vestkyst med et fint hundespand. Han har med sig geologen Lauke Koch nordpå forbi de sidste danske kolonier. Han er på vej tilbage til sin Thule-station. På et tidspunkt, der når han ud over den store bugt, Melvillebugten, og passerer et vældigt kap, der går ud omtrent midt i bugten, halvvejs op mod Thule, som på et gammelt engelsk kort hedder Kap Saturn. Han er kommet til Tutulissuaq, det store renland. Her ligger der, skriver han senere, hen imod 50 ruiner, og han skriver, her bør man foretage arkæologiske udgravninger engang, for her vil man kunne spore disse vandringer, som i tidernes løb må have bragt vestgrønlænderne til Vestgrønland. Der fandtes ingen nyere kort over Kap Saturn, kun 5 luftfotografier optaget i 1953. Lægger man dem sammen, kan man se halvøens form. På Geografisk Institut i København blev fotografierne anbragt i et udtegningsapparat som basis for et topografisk kort. Billederne overlapper hinanden, så i apparatet kan man se dem stereoskopisk, og derved også udtegne højdekurvene.
Her er det en isbræ, man kan se, og det tilfrosne hav. Man kan følge linjerne på fotografierne. En tegnearm fører dem over på papiret. Kortet er nødvendigt for at kunne færdes i terrænet og for ekspeditionens forskellige videnskabelige formål. Som første del af Knud Rasmussens mindeekspedition blev der gennemført en forundersøgelse. Det var året før. Vi vil jo gerne se lidt nærmere på disse ruiner, som Knud Rasmussen havde beskrevet med inspektionsskibet Beskytteren, så nær Kap Saturn, som skibet nu kunne komme på grund af isen. Og med en helikopter blev vi sat i land, og med helikopteren blev bygningsdelene til et hus sat i land. Det er det hovedkvarter, der skulle huse ekspeditionen, der skulle arbejde den følgende sommer. Og det kom op at stå. Samtidig fik vi i disse få hektiske sommerdage, for vi havde kun en uge i alt, rejst nogle instrumenter, der fortæller om vejr og vind og temperatur. Og andre arrangementer blev lavet, således at Kap Saturn lå klar for hovedekspeditionen den følgende sommer. Starten er foregået i april måned. Det er det rigtige tidspunkt at lægge ud på en lang slæderejse. Landskaberne er de samme. Rejseteknikken den samme som på Knud Rasmussens tid. Vi skal følge kystlinjen i Knud Rasmussens spor fra Thule ned til Kap Saturn. En strækning på ca. 600 kilometer. I dag kan en sådan rejse kun gennemføres, fordi der stadig er fangere i Thule-distriktet. Panipak er fra Qaanaaq. Han har Bjarne Grønov med som passager. Bjarne er arkæologistuderende. For nogle dage siden var han i København. Nu sidder han pludselig her. Jens Jørgen Fleischer er lærer i Qaanaaq. Han har fået fri fra skolen for at kunne tage med. Han har lånt naboens hunde og slæde. Han har også en passager med. Det er Niels Tingvad. Han skal studere klimaet ved Kap Saturn. Arvedag er fanger fra Herbertøen. Bent Danielsen er også fanger. Han er fra Morjusak. Cirka hver 4. time gørs der holdt. Der skal drikkes te, og hundene skal have lille hvil. Angutislorsuk Nielsen er fanger fra Savissivik. Han har taget sin kone med, Oline. Hun er faktisk født på Kap Saturn, men har ikke været der siden hun var 7 år. Itukisuk Christiansen er fanger fra Qaanaaq. Han har taget sin søn Hans med. Han vil også være fanger. Og konen Sofie. Kislak Sorsak kommer også fra Savissivik, så det er fangere fra hele Thule-distriktet, der deltager. Tepausen benyttes til at redde skavler ud. I gamle dage var det remmer af sælskind. I dag er de af nylon, og det er faktisk bedre. Slæderne er tungt lastet med ca. 500 kilo bagage plus passagerer. Der er telter og soveposer, primus og petroleum, og så det videnskabelige udstyr, som skal bruges på Kap Saturn. Når vejret er godt, kommer man ca. 7 kilometer frem i timen, men det går ikke altid lige let. Isskrugningerne er en forhindring, som nedsætter rejsetempoet og tærer på kræfterne både hos mennesker og hunde.
De tungtlastede slæder gør det ikke nemmere at komme frem. 5 meter lange er de. Hundene bliver udmattede i den dybe sne. Melvillebugten er frygtet for sine mange isskråninger. Undervejs kan der være revner i isen. I Melvillebugten går de som regel i retningen nord-syd. Man kan køre langs en revne i timevis. Men hvis strøm- og vindforhold pludselig ændrer sig, kan en lille revne på meget kort tid blive så bred, at man ikke kan komme over den. Så befinder man sig faktisk på en isflage og kan drive til havs, og måske ende i Canada. Så det gælder om at holde sig på den rigtige side af revnen. Rejsen er lagt an på, at både mennesker og hunde skal kunne leve af fangsten undervejs. På denne årstid skulle der være sæler oppe på isen, men det virker som om, der er færre, end der plejer at være. Bent Danielsen har fået øje på en sæl. Den sidste kilometer eller 2 tilbage lægger man til fods. Sælerne er meget sky. Hunden er trænet til at være helt stille imens. Så snart skuddet har lydt, er hundene på vej med slæden. Abedak har også fået sæl. Sælen tages på slæb. Hundene skal først fodres om aftenen. Når man er på jagt, kører man enkeltvis om dagen. Om aftenen samles slæderne igen, og der slås lejr. Solen er på himlen hele døgnet. Pani Pak har også fået sæl i dag. Hver mand sørger for sit eget hundespand. De skal helst have en sæl om dagen. Angu Tisluasuk har også været heldig.
Anguttisluarsuk fortæller om en bjørnejagt, han engang var på. Tulefangerne har bevaret deres tradition for at kunne fortælle en historie. Historien handler om en gang Anguttisluarsuk var på jagt med en kammerat. De blev angrebet af en gammel hanbjørn. Det var nær gået galt. Efter 17 dage undervejs er vi ved at være fremme ved Kap Setton. For første gang i 50 år skal Oline gense sin fødeegn. Tutulissuaq kaldte man det dengang. Det store renland. Der var masser af rener og andre fangstdyr. Ekspeditionshuset stod der endnu, halvt begravet i sne. Minus 62 grader havde det været i vinterens løb. Oline og hendes mand fandt hurtigt frem til tomten af det hus, hvor hun blev født. Det er længe siden, der er boet mennesker her. Ikke siden 1926. Det er mærkeligt at være her igen, siger hun. Jeg har boet her som barn. Men min mor døde, da jeg var 3 år gammel. Men jeg kan huske min far. Han hed Kolotak. Han døde også. Der var jeg 7 år gammel. Så kom jeg op til Thule, og der har jeg levet mit liv. Jeg var her sidst, da jeg var 7 år gammel. Jeg boede et stykke tid derovre i det andet hus. Dengang var husene større, og det virkede som om, de lå langt fra hinanden, synes jeg. Efter nogle dages ophold rejser tulefangerne hjem. Det er på høje tid. Isen er allerede begyndt at slå store revner. Niels og Bjarne bliver tilbage på Kap Setton. De skal gøre stationen klar til sommerholdet, som først kommer om et par måneder. Her i landskabet ligger der betragtelige mængder sne. Meget mere, end vi havde regnet med. I den kommende tid vil jeg prøve at få nøje rede på, hvordan det ligger fordelt i terrænet. Og især i et velafgrænset nedbørsområde, der ligger derovre af. Og hvordan afsmeltningen sker. Til den ende vil jeg benytte mig af forskellige målepunkter, hvor jeg sideløbende med de almindelige klimatologiske målinger vil måle sneafsmeltningen og temperaturen i og lige over sneoverfladen. Senere hen på sommeren, når afsmeltningen er kommet godt i gang og vandløbene dannes, vil jeg hele tiden holde kontrol med, hvor meget vand der løber ud af den enkelte strøm, der løber ned igennem dalen. Her på sletten gemmer sig under 1,5 meter sne cirka 15 eskimoiske husruiner. Det er dem, der til sommer skal være genstand for arkæologiske undersøgelser. Udgravningerne skulle gerne give os et indblik i de forhistoriske eskimoers tilværelse. Hvem var de første mennesker, der benyttede sig af den store slædevej over Melvillebugten? Hvordan boede de? Hvilke fangstdyr levede de af? Det er det, et hold studerende fra forskellige fag skal have op til sommer for at undersøge. Der kommer studerende fra arkæologi, eskimologi og zoologi. Og alt i alt skulle vi gerne få et indblik i de første menneskers tilværelse her på stedet. De første mennesker i Vestgrønland
træffer vi for, var der vel 4.000 år siden. Langt det meste, der findes langs Vestgrønlands kyster, er blot affald fra flintesmedens værksted, som vi har det her. Indimellem en spydspids som denne, der formentlig har været anvendt til rensdyrjagt. Det var store rensdyrjægere. Vi finder spor af disse Sakak-mennesker gennem næsten et årtusinde, ned til omkring år 1000 før Kristi fødsel. Så forsvinder de. Og vi har ikke nogen rigtig god forklaring på, hvorfor de forsvinder. Formentlig hænger det sammen med en klimasvingning, en forværring set med eskimoernes øjne. Så ligger Grønland folketomt, i hvert fald Vestgrønland, i et halvt årtusinde, og vi træffer nye mennesker, som formentlig ikke er kommet over Melvillebugten. Disse første Sakak-folk er antageligt kommet fra Thule-distriktet og har vandret over Melvillebugtens is og kommet ned til det nordlige Vestgrønland. De næste, som vi kalder Dorset-folkene, de optræder helt op ved Upernavik-distriktet omkring 500-600 år før Kristi fødsel, og efterlader sig blandt andet spor som det her fine lille kunstværk. Man ser et ansigt der, et tilsvarende ansigt der. Men vi kan sige, at dette må være en ayagak, et gribespil. Og det er sporet af disse Dorset-folk, som vi finder simplere spor af langs Vestgrønlands kyster. Måske 3-4 århundrede, så forsvinder Dorset-folket. Formentlig igen i takt med en klimaforværring, og landet ligger øde. Men i Canada fortsætter Eskimo-kulturen. Eskimoerne lever videre, og vi kender derovre de sidste Dorset-folk. Og vi har sporene af dem her lige syd for Melvillebugten, at den her træklods fundet. Den er fuld af menneskeansigter. Uanset hvordan man vender og drejer den, så finder man et ansigt. Det er som portrætter. I sporene, bogstaveligt talt i hælene på disse Dorset-folk, der ser vi Thule-kulturens hvalfangere. De havde hundeslæderne, og de har portrætteret sig selv ganske smukt oppe i Thule. Her er et mands ansigt, lidt forvitret. Det er grønlændernes direkte stamfar. I august måned er vi på vej igen. Nikolaj er fra djævelens tommelfinger i den sydlige ende af Melvillebugten. Jens Rosing er også med. Og Jørgen Melgaard. 3 mand i en båd på vej fra Upernavik til Kap Setton. De skal op og se, hvordan arbejdet er gået for de videnskabsfolk, der blev bragt derop tidligere på sommeren med et inspektionsskib. Den sidste uges sejlads foregår med en 15-fods plastikjolle med påhængsmotor fra Upernavik til Kap Setton, en strækning på ca. 500 km. Når vejret er godt og havet er roligt, er det en ren svir. Undervejs vil man prøve at gå i land på små øer og skær for at lede efter spor af fortidens eskimoer. Nikolaj er god at have med. Han kender en del til området, og han har lagt mærke til bestemte steder, hvor der er spor af mennesker. Her har været mennesker engang. Deres efterladenskaber ligger urørt på overfladen, afblegede dyreknogler. De kan være flere hundrede år gamle. Jens Rosing har fundet en stump af en slædemede af ben. Nikolaj ved nøjagtigt, hvor den har siddet, og hvordan den har været brugt. Han mener, det må være meget gammel.
Og det var den, der gjorde det muligt for neo-eskimoerne der i 1100-1200-tallet at krydse Melvillebugten. Landskaberne er kolossalt store, og hele strækningen deroppe, bredfuret og bred på bred, og isfjelde i tusindvis river jo rundt her. Så man skal jo nok være lidt af en eventyr og barsk sjæl for at lægge ud over Melvillebugten. Folkevandringen foregik jo der nordfra og ind over Djævelens tommelfinger og ned langs med Grønlands vestkyst, helt ned til Uummannaq og videre mod syd. Vi ved ikke helt nøjagtigt, hvordan folkene har været klædt på det tidspunkt, men de har selvfølgelig været klædt i huder af bjørn, rensdyr og sæl. Uden sælen og fangstdyrene, der er det jo fuldstændig umuligt at klare sig på disse områder her. Der har været forsinkelser under oprejsen, så der er ikke tid til grundigere undersøgelser. Vi skal være fremme ved Kap Setton, inden sommerholdet bliver afhentet. Endnu en generation, så er det her væk. Havet har taget det, så vi kan roligt gå lidt hårdt til værk. Så. Silli suok. Takut. Da. Tidak. Det her er en slibesten. Jørgen, det er en slibesten, den her. Kan du se? Kan det være stenaldersten? Ja, det kan den måske nok. Den er i hvert fald fin. Jørgen Melgaard har fundet en eskimoisk køkkenmødding i en skrænt, men den ser ikke ud til at være så gammel. De ældre stenalder-eskimoer, de ældre Dorset-folk og Sakrak-folket fra omkring 2000 før Kristi fødsel, har vi ikke set nogen steder her endnu. Og efterhånden er det nok tvivlsomt, at vi finder dem her. Men det får vi nok svaret på, når vi kommer helt op til Tuktoliksuaq, Kap Setton, hvor de graver efter dem også. En sen nattetime ankommer holdet til Kap Setton. Her er videnskabsfolkene i gang med sommerens sidste gøremål inden afrejsen. Bent Fredskilde har lavet sin egen private boreplatform på en lille sø. Han skal have fat på noget mudder nede på søens bund for at tidsfæste klimaændringerne på stedet. Og det jeg gør nu, det er at tage en pollenprøve, en lille prøve på 1 kubikcentimeter af søbunden. I den findes der blomsterstøv, sådan jeg kan se, hvad der har vokset rundt omkring i landskabet for 3.000, 5.000, 10.000 år siden. Det ved vi ikke. Det er blandt andet det, vi skal finde ud af ved at datere med kulstof 14-metoden det nederste af den her 1 meter mudder, der var ude på søbunden. Så putter jeg prøven i
glasset her og tager den med hjem og mikroskoperer den. Arkæologerne mangler endnu at åbne en grav. 1, 2, 3, ja! De jordiske levninger er en Eskimo-kvinde. Hun har fået gravgods med sig. Nålehylster. Et nålehylster fra det 12. århundrede. Jeg tror sørme, der er en jernnål. Oven i købet med en synål i. Fredende dame i det lille samfund. Den er lige så god som en dronningegrav i Danmark med. Bjarne Grønov og Morten Melgaard har udgravet en stor husruin. De har fundet en hundevalp, den lå i husets indgang. Måske forladt af mennesker for 800 år siden, men velbevaret i permafrosten. Har set, Det er fortænderne. Det er tænderne. Okay. Den ligger med hovedet på. Netop i den dybe, kolde husgang finder man de meget velbevarede levninger af de måltider, som folkene her i huset så har spist i tidernes løb. Blandt andet finder man knogler af sæl. De er friske, som de blev lagt ned i går, og man kan faktisk ikke se på dem, at de er 800 år gamle. Det her det er for eksempel underarmsknoglerne af en sæl. Udover sæler, så udgjorde hvalerne også et meget vigtigt bytte for de her Thule-kulturens eskimoer. Blandt andet har jeg siddet her med et stykke af en underkæbe fra en mindre hval. Og de brugte også barderne fra hvalerne til redskaber. I ildstedet har man fyret med en blanding af tørv og spæk og knogler. Og jeg sidder her med resterne af det, man har fyret med. Det er en hård masse fyldt med knoglestumper og fedtet af spæk. Jes Christensen har i løbet af sommeren foretaget nøjagtige opmålinger af Kap Saturn. Bjarne Grønov har hjulpet ham. Inden afrejsen skal de sidste varter rejses for at markere målepunkterne i terrænet. Det kan blive til glæde for fremtidens videnskabsfolk, hvis der skulle komme nogen forbi. I slutningen af august bliver holdet hentet af inspektionsskibet Beskytteren. Man skal afsted før isen igen lukker Melvillebugten efter den korte sommer. Alle kasser med indsamlet materiale skal hjem til nærmere undersøgelse. Stationen bliver tilbage. Den er overdraget fangerne i Thule-distriktet, hvis de igen skulle komme så langt sydpå. Helikopteren må frem og tilbage mange gange for at få alt godset ombord.
Efter hjemkomsten forestår bearbejdelsen af det indsamlede materiale, et arbejde, der vil strække sig over flere år. Men nogle foreløbige undersøgelser er foretaget. Her er Morten Melgaard i gang på Zoologisk Museum. Knoglerne her stammer fra et gammelt vinterhus på halvøen Kukulisuaq. De er fra 1100-1200-tallet. Her der har vi en helt fin halv underkæbe af en isbjørn. Det er sjældent, at vi finder dem så fine og hele. Sammenligner vi den med kranen, vi har stående her, så kan man se, at den er noget mindre. Ellers har vi ribben, sæl her og her. Og her, der har vi en stykke af en narhvaltand. Om forsommeren og sommeren, der har man taget dem, når de er trukket forbi. Og så her ved siden af har vi en anden hval. Den er betydeligt større. Det er grønlandshvalen. Den kan blive op til 20 meter lang, ja endda over 20 meter. Og det er faktisk Thule-kulturens fortjeneste, kan man sige, at det blev inddraget som et af jagtdyrene. Fordi at det er en tradition, der opstod i Alaska allerede i 800-tallet, og som rejste med Thule-folkene tværs over Canada til Grønland, hvor man altså også på Kukulisuaq i 1200-tallet jagede disse store dyr. Det gjorde man fra konebåde, fra kajakker, og det er utroligt at tænke sig, at man har kunnet nedlægge så massive dyr med så spinkle fartøjer. Her har vi et stykke udskåret hvalknogle. Man har brugt hvalknoglerne til mange forskellige ting. Det her ser ud til at være forarbejdet til et harpunskaft. Det er en harpun fra Kap Cetron. Den er lavet af rentak, og heroppe ses slidsen til bladet, som har været af jern eller skifer. Her er hullet til harpunlinen, og vender vi harpunen om, ses gruben, hvor forskaftet har siddet oppe i. Det er ud fra denne harpuns form og facon, vi kan datere den arkæologisk til 1000-1200-tallet. Som eksempel på en brugsgenstand fra samme hus som harpunen, er her et skaft fra en kam. Kammen er lavet af narhvaltand, og tænderne har siddet her. Det er smukt ornamenteret med udskæringer og prikornamentik. Og her er et redskab fra samme sted. Det er en kniv, hvor skaftet er rentak, og bladet er af jern. Her er så det ældste fund fra Melvillebugten. Det lykkedes faktisk at finde spor af paleoeskimoerne på Kap Cetron. Dette lille knivsblad kan dateres ud fra sin form til Dorset-kulturen, ca. 600-800 efter Kristus. Det er det foreløbige ældste spor i Melvillebugten af mennesker. Her er en af de små prøver, som blev taget ud af borekernen. Det har taget ca. 100 år at afsætte sådan en centimeter på bunden. Bent Fredskilds undersøgelser på Botanisk Laboratorium går 9.000 år tilbage i tiden. Det, der er tilbage, det er blandt andet pollen og små kitinrester fra Daphne og andre mikroskopiske dyr og planter. Det overrasker mig meget, at man kunne registrere klimaændringer på den måde så langt mod nord. Andre undersøgelser viser mod fremtiden. Niels Tingvad har lavet beregninger på den vandkraft, der er opmagasineret i sneen. Den er vanskelig at frigøre, da afstrømningen sker inden for nogle ganske få uger om sommeren. Det meste faktisk inden for en enkelt uge. Under opholdet deroppe har vi registreret de almindelige klimaparametre som vind og temperatur og nedbør. Men også den nedbør, der er faldet i løbet af vinteren, og som er opmagasineret i snedækket, kan man måle. Og når man også kender områdets areal, kan man beregne, hvor stor en mængde vand i kubikmeter, der ligger magasineret. En sådan undersøgelse kaldes en snetaksering, og den er
særdeles vigtigt, hvis man i et område, hvor der falder meget nedbør som sne, planlægger at udnytte vandet som vandkraft. På ekspeditionen blev der også lavet lydoptagelser af sælerne ved Kap Sætteren under vandet. Bertel Møhl har på Aarhus Universitets Laboratorium analyseret resultaterne. Det vi gør nu er, at vi kan stoppe sporet på særlig kraftige lyde og se selve trykvariationen i det enkelte kald. Vi ved altså, at dyrene laver en masse lyd, og vi ved, at tankskibene vil komme til at lave en masse lyd. Så er så spørgsmålet, kan vi på nogen måde forudsige, hvad effekt den lyd tankskibene vil indføre, vil betyde for dyrene. Vi har et dyr her, som snakker med vi skulle se, om vi kunne lave en lille sæl. Det skulle jeg nok have. Det var en ret ringe sæl. Som snakker med en anden en herovre. Nå, lidt bedre. Så vil den afstand, de kan snakke til hinanden på, være afhængig af, hvor meget støj, der kommer ud fra skibet. Og det vil gå efter en funktion, som ser sådan her ud. Det betyder, at meget små skibe, nummerbåde og både op til måske 1000 ton eller sådan noget lignende, de vil kun være i stand til at ødelægge kommunikationssystemet over nogle ganske små afstande, størrelsesorden 1 kilometer eller 2 eller sådan noget lignende. Mens skibe som APP's tankere, de vil ligge med støjniveauer heroppe, og de vil altså kunne formindske rækkevidden for, hvor sådan to kan snakke sammen, på afstande, som er meget, meget store. For eksempel 100 km, 200 km eller længere. Der kan man så sige, at der må de her to flytte væsentligt tættere sammen, for at de kan høre hinanden. Det vil sige, hvis man introducerer et skib som det her i for eksempel 100 km afstand, og de to har før kunnet snakke med hinanden over 10 km, så vil et skib, som laver et lydtryk på så kraftigt som tankskiben, bevirke, at nu skal de ind på størrelsesorden 40 meter, for at de kan høre hinanden lige så godt, som de kunne før skibet kom. Lydmiljøet bliver fuldstændig domineret af skibene. Så bliver det næste spørgsmål, er det lovligt? Og det kan man hurtigt besvare. Det er lovligt, fordi det er uden for territorialfarvandet, og der kan man overhovedet ikke gøre noget som helst. Og det kan man jo så spekulere lidt mere på, fordi det er ejendommeligt, kan man sige, at de to kyster på hver side af Baffinsbugten skal administreres af to forskellige nationer på to forskellige kontinenter. Når det rent faktisk er inuiternes hav, kan man sige, det er dem, der har boet der alle dage, og som skal leve der fortsat. Hold da! Kom nu, det er skæt! Var det sidste gang, en ekspedition kunne gennemføres på denne måde, med slæder og hunde? Knud Rasmussens mindeekspedition til Kap Sætteren har vist, at videnskab og forskning er nødvendig. Vi har fået noget at vide om den eskimoiske fortid, men også noget om fremtiden. Tankskibene er en trussel for fangstdyrene i området, og dermed en trussel for hele fangerkulturen i det nordligste Grønland. Det var Knud Rasmussens ønske, at der skulle foretages arkæologiske og videnskabelige undersøgelser på Kap Sætteren. Det er nu blevet gjort.